er meget, meget glad for den traditionelle undervisning, fordi den har en evne til at bringe mennesker sammen, og den har en evne til at tvinge mennesker til at se hinanden i øjnene, og de debatterer og taler sammen. Så derfor så synes jeg, at den digitale undervisning er god som et supplement, men jeg synes, vi skal passe på med at gå ind og erstatte for meget undervisning med digital undervisning. Men det, som digital undervisning kan, synes jeg, og som den bør gøre, det er at binde broer til de ting, som man ikke kan i den traditionelle undervisning. For eksempel tage kommunikation med andre dele af verden ind i sin undervisning. Hvis man kan bruge det som en digital platform til at skabe kontakter til andre dele af verden, så synes jeg, at man skal bruge den digitale undervisning rigtig meget i den forstand. Men ellers så synes jeg, at vi skal i hvert fald være en lille smule forsigtige med, hvor meget vi erstatter den traditionelle undervisning med digital undervisning.